Nogle familier elsker ferie i det fri. Så tager de på Hvidbjerg Strand og nyder livet og hinanden ved Vesterhavet. Har I også lyst til nogle dejlige dage, hvor I kan lege sammen? Både ude og inde og blive forkælet? Så book jeres næste camping- eller hytteferie med 5 stjerner på hvidbjerg.dk.